Vi kender alle sammen til grimme sorte fuger i mellem fliserne, for eksempel som her i et badeværelse. I Toyi der har vi et produkt, som er super effektivt til at fjerne den på en ganske enkel måde. Det hedder Special Fugerens Extra Power. Og flasken ser sådan ud. Jeg vil vise jer, hvordan det skal bruges. Flasken er forsynet med en spray, så det er ganske enkelt at påføre. Man skruer først op for dysen der, og så sprøjter vi på. Og jeg sprøjter på i et pænt lag hen over gulvet, som man kan se her. Nu har det stået og virket i 20 minutter, og jeg har fået fat i en skurebørse her med skaft på, så jeg kan gøre det enkelt. Og jeg tager simpelthen her, og så lige er en omgang på gulvet her. Skure lidt i fugerne. Jeg fik skrubbet gulvet lynhurtigt med gulvskrubben. Det tog ikke lang tid. Og nu vil jeg slutte af med at skylle gulvet efter med noget varmt vand. Nu er jeg så heldig, at jeg er i badeværelse, så jeg kan bare skrue op på bruseren. Og lige sørge for, at det kommer væk fra meter. Sådan. Nu er jeg færdig med at vaske gulvet og få alt fugerensen af. Og jeg står med et fantastisk flot gulv. Fugerne mellem fliserne er helt rene. Det jeg skal sige, det er det endelige resultat. Der har man faktisk kun efter døgn. Men det ser allerede fantastisk flot ud nu. Det er tydeligt, hvordan det har virket. Det jeg brugte, det var Special Fugerens Extra Power fra firmaet Toyi.